politik ud herinde. Den amerikanske invasion af Irak startede den 20. marts 2003 og indledte Irakkrigen. Den endelige tilbagetrækning angives at være i december 2011, da de amerikanske styrker trak sig tilbage. Men Bjalby, hvad var motivet for invasionen? Jeg ved det ikke. Lad os spørge vores forsker, Valle. Men forsker Valle, ja. Hvad var USA's grundlag for invasionen af Irak? Ja, USA mente jo inden krigen at have beviser for, at Irak havde masseødelæggelsesvåben, som Irak kunne tænke sig at bruge mod sine naboer i eventuelle terroraktioner osv. Men FN var imod krigsførelsen mod Irak, og de mente ikke, at der var grundlag nok for invasion. Men hvordan kan det så være, at Danmark blev indblandet i den her grusomme Irak-krig? Jamen, USA etablerede en alliance udenom FN i samarbejde med Storbritannien og andre lande med samme overbevisning, og deriblandt Danmark. Apropos Danmark i krigen. I 2003 mente den danske regering, at et dansk bidrag til en multinational indsats ville medvirke til at fjerne truslen mod den internationale fred og sikre sikkerheden i regionen. I maj 2003 indsatte Danmark en bataljon, som bestod af 380 soldater. Det blev dog senere øget til 440 soldater. Derudover bidrog vi fra Danmark med en ubåd, som hed Sælen, korvetten, Alfred Fischer og et kirurghold. Danmark mistede 7 soldater under den frygtelige krig. Ved tilbagetrækningen af de danske tropper i august 2007 overlod Danmark deres militære opgaver til briterne. Nå, hvad siger du, Jacobsen? Tid til at få gang i den gamle Anders Fogh Rasmussen? Ja. I 2007 hævdede Anders Fogh, at Danmarks deltagelse i Irakkrigen intet havde at gøre med mulig tilstedeværelse af masseødelæggelsesvåben i Irak. I 2003 var motivet anderledes. Og vi har ikke på noget tidspunkt begrundet vores deltagelse med, om der nu fandtes eller ikke fandtes masseødelæggelsesvåben i Irak. At han ikke har redegjort for tusindvis af liter miltbrand, omkring 6.500 kemiske bomber, mindst 80 ton sennepsgas og store mængder af biologiske gift. Og dertil kommer den farlige trussel fra langtrækkende missiler og risikoen for, at han snart vil råde over atomvåben. Det er en meget vigtig opgave, fordi Saddam Hussein har udviklet masseødelæggelsesvåben ved skiftighed og hvis de har diagnostiske egenskaber, man slet ikke kunne forestille sig nogen film på. Den var ikke god. I begyndelsen af krigen var Irak styret af diktator Saddam Hussein. Selvom folkene i Irak egentlig havde valgret, betragtes det ikke som et demokrati, da Saddam tvang sine modstandere eller folk, der ikke ønskede at stemme, til at stemme på ham. Dette er en krænkelse af artikel 19 i FN's verdenserklæring om menneskerettigheder fra 1948. Enhver har ret til menings- og ytringsfrihed. Under Saddam Husseins diktatoriske styre blev artikel 5 ligeledes brudt. Den lyder sådan her. Ingen må underkastes tortur eller grusom, umenneskelig eller vanærende behandling. Det blev brudt, da Saddam Hussein under sit diktatoriske styre torturerede mennesker, der ikke ville stemme på ham, eller smed dem i fængsel, eller en anden form for straf. Men Jacobs, var der egentlig andre motiver for USA's invasion af Irak? Forsker Valle har svaret.
men forsker Balle. Nogle konspirationsteorier hævder jo, at USA ikke gik ind i Irak på grund af den mulige tilstedeværelse af masseødelæggelsesvåben. Hvilke andre teorier findes der? Jo, men en vidt udbredt teori iblandt USA's modtagere er jo et motiv bag innovationen, at USA ønskede at kontrollere oliernes aktier. En anden teori kunne være, at USA ville udbrede demokrati i Mellemøsten ved at vælte Saddam Husseins diktatoriske styre.